starter altid her med sådan en nål her. Og så har jeg en pop-up, som helst skal på først, hvis man både skal pop-up og boilies på. Og den masser bare igennem her. Så tager jeg mit arm. Her er det så altså en stør boilie her med lobster. Hummer, tror jeg det er. Fra FCM. Dem er jeg super glad for også. Og de holder godt på krogen også. Så den tager jeg på sådan her. Her. Så i krogen her. I enden her, der er der som regel sådan lige så et hak her, så man kan sætte det ind i her. Og så sætter den der, og så trækker jeg bare her. Så sidder de der. Så skal vi have en bøjle stoppe på, som er små hvide nogle her. Og der gør jeg lige det, at man lige klikker ikke, nækker en af. Sådan der, så jeg har sådan en enkel lille en her. Og den tager så ind i hullet på det her. Her. Og så skubber jeg dem op til. Så sidder de sådan der. Så står de sådan her i vandet, når det er. Og det fungerer super. Så skal vi have lidt olie på. Og her bruger jeg de her stør spray her. Faktisk dem også. Og super kras. Og der giver det bare lige sådan lige et par sprayt her på. Det hænger super godt ved. Også i næsen. Så skal vi have lidt forfoder på os. Der kan jeg godt lige bruge sådan noget her. Stør teik noget her. Det er ligesom powerbait, man bare lige kan forme på krogen, og så smuldrer det så og ligger så lige op ad arvnet. Og det tager jeg bare lige og former en kugle. Masser ned her. Og så bare lige rundt om bøjlesen her. Så lige sådan at det rammer vandet, så opløser det så. Og så ligger det så her nede ved siden af på bunden sammen med bøjlesen. Og jeg ligger tiltrækket der. Og så er jeg faktisk klar til at kaste ud. Sådan der. Og så er det klar. Til det her større fiskeri, det er arven jeg bruger. Det har jeg liggende her foran mig, og jeg vil lige gå igennem det her. Af boilies, der har jeg sådan nogle her. Sådan nogle, både med monster crab og med halibut. Og med hummer, lobster. Og det er fra FDM. Og det er 16 mm. I ser her. Og det er sådan en lille beholder her, og det er jeg faktisk rigtig glad for i forhold til mange andre mærker, for eksempel. Hvor man kan boilies, så er de i en pose eller sådan noget. Det er dem her. Ikke så dem her, dem kan man opbevare både længe og praktisk, da det ikke fylder så meget. Og som ananas, fish. Se her. Se her med alle de forskellige varianter, der findes også af dem. Der findes både med jordbær, banan, majs, fiskemel, monsterkrabbe, hvidløg, musling, ananas og fisk og vanilla. Så det er de forskellige, der findes. Jeg har den med ananas og fisk. Så har jeg den med hvidløg her. Så har jeg den med jordbær. Jeg kan godt sige, at de dufter bare sindssygt friske. Jeg kan lige prøve at hælde nogle ud, så I kan se dem her. Prøv at se her, og så ser det sådan lidt inde i jo. Så lige boilies her, der skal vi have nogle pop-ups jo. Og her har jeg nogle pop-up med hvidløg, som jeg også skal bruge. Den her, hvis jeg kun vil have hvidløg jo. Så har jeg med halibut. Og så er der beluga, som jeg faktisk ikke helt ved, hvad fanden beluga er. Men de fanger i hvert fald. Så til forfoder. Der bruger jeg sådan noget halibut pelser. Også fra FTM. Jeg lader dem i en PVA-poster, og så sætter jeg på krogen, og så laver man lidt olie. Ellers så tager jeg bare sådan en raket og kaster ud. Eller en håndfuld, og så kaster ud, hvis jeg kan nå det. De er i hvert fald super gode. Og så ud over det, så har jeg også sådan noget, som jeg ligger lige rundt omkring. Sådan noget større teik. Jeg ved faktisk ikke helt det danske navn for dem. Men det er ligesom sådan noget powerweight her, man tager og former. Og det viser jeg også her. Eller som I så her før. Der har jeg tre varianter. Jeg har med pellet, jeg har med monster crab, og så har jeg med ost. Og det er sådan lige de tre, jeg bruger der. Jeg bruger mest den her med monster crab her, som I kan se her. Så er den allerede tom. Og af olie, der har jeg de to olie her. Sådan nogle større spray her.
som jeg bruger. Der er både med beluga, som jeg faktisk ikke helt ved hvad er. Men den lugter i hvert fald ret krads, og fanger jeg, eller lukker i hvert fald først fisken til. Og så er der så en her med monster crab her også. Krab. Som ikke lugter lige så slemt, men stadigvæk er ret effektiv. Og lige så snart man har puttet det her på krogen, så kan man se ude i søen, der bliver sådan en ordentlig stor ring rundt omkring, hvor det down ligger. Så du kan i hvert fald ikke i tvivl om, hvor det down ligger hen med det her. Og det kan jeg godt lide, når det er sådan, at man kan se den er store der, så får jeg virkelig i hvert fald troen på, at olien den virker. Det her er fra FCM. Det er ikke så meget noget sikkerne har. Jeg har set, at lystfisk lige har fået en lille smule, så lystfisk.dk. Jeg vil lægge et link ned i beskrivelsen til det også, hvor I kan tjekke det ud, hvis det er. Og ellers så skal I høre nogle af de specielle butikker, f.eks. lystfisk. Om de kan bestille hjem til jer, men så skal I vide bestemt specifikt, hvad det er. Så tag ind og hør det nærmeste forhandler, du ved forhandler FTM. Og prøv at høre, om de kan skaffe noget hjem til dig, hvis du gerne vil have det.